Jeg elsker parkerne, bladene. Det usikre moment i menneskene. Smilene. Jeg elsker efterladenskaberne. Hvidvinen, dobbeltheden i øjne, mund, kyssene. Jeg elsker markerne, viderne, ensomheden i klitterne, dryssene. Hvor var du, da et sprog gjorde mig hjemløs, dum? Hvor var du, da vreden voksede mig over hovedet? Hvor var du, da jeg havde brug for dig? Gik som hjemmehjælp, ikke? Og skulle klæde ind på søndag morgen, så hun skulle være fin, hvis hendes søn kom. Hvis han kom. Han kom aldrig. Er det så nu, hvad have børn? Der savner en partner til at hvile ud hos. Du kysser farvel, og dit kys lukker sig om min mund. Jeg vågner uden gnist af længsel, gnist af lyst.